Endnu et år er gået siden Hans Vennelbo Bøger holdt fødselsdag sidste gang. Vi er mange, der gerne vil ønske dig tillykke med fødselsdagen. Men inden vi går til hilsnerne, så har vi også lavet denne lille billedkavalkade, hvor vi starter med det tidligste og slutter med det seneste. Sådan at vi rent faktisk når igennem sådan en vis kronologi, som det hedder. Alt set i lyset af 35 år, det er jo ingen alder. Lad os gå. Det var jo lidt interessant at se. Lad os gå til den første hilsen. Og den første hilsen, vi kender jo bedst Hans som den her velfriserede og nydelige unge mand med de rette holdninger og det rette skepsis over for mediet, fjernsynet. Han ved, hvad det kan gøre, og han kender de beskidte tricks. Men det er ikke den side af ham, vi skal se på i dag. Vi ser en helt anden side, nemlig hans side som drukven. Lad os prøve at se den første hilsen. Ja, du har jo været ven med Hans Vennelbo i snart mange år. Vennelbo? Jamen, det ved jeg ikke lige. Jeg kender ikke nogen, der hedder Vennelbo. Ja, han er også bedre kendt som Svindelbo. Nå, Svindelbo! Tillykke med fødsel. Du skylder jo en omgang, Svindelbo. Vi ses. Ja, man siger jo, vis mig dine venner, og så vil jeg vise dig, hvem du er. Det er jo meget interessant. En meget interessant betragtning. Men lad os prøve at se på den anden side af det. Hans har jo været meget rejsende, og enhver, som har lyttet til hans engelsk, vil vide, at det er jo utroligt formfuldt. Jeg tror selv, den britiske brite vil være utrolig misundelig på ham med dette flotte klang og den stringente grammatik. Og laver han en fejl, jamen så vil han kunne sige, ja, vel er det forkert, men det er konsekvent. Og så er alle grammatiske regler jo ligesom ophævet. Lad os prøve at se på en hilsen fra USA.
Hello, Hans. Happy 35th birthday from myself and my Pooh Bear, who is also 39 years old. I've had him since the day that I was born, and he is in fact a birthday bear, and we both wish you a very, very happy birthday on your birthday here in Horne. Congratulations. Af mere privat karakter kan vi jo også inddrage nogle af hans venner. Den første af disse venner vil nok være sognepræsten i Horne. Lad os prøve at se på det. Ja, Hans Vendelbo, han må jo have fødselsdag en af de dage. Det er faktisk i dag, ja. Ja. Jo. Jeg husker alle de gode timer, vi har tilbragt i hinandens selskab. Det har ikke været så få. Og der er jo nok også en del tilbage og gode timer sammen. Ja. Men jeg husker først og fremmest en gang. Det var nok i begyndelsen af 2000. Det var nok der omkring 2003, hvor jeg mødte ham aller første gang. Det er jo snart 4 år siden. Vel. Nå, men vi skal, det er jo ikke det, der er så interessant i dette tilfælde her. Men jeg mener, at det var det år, hvor Carl Barths samlede værker udkom i Tjekkiet. Hæng mig ikke op på det, men jeg mener det rent faktisk. Nå, men det er jo ikke det, vi skal ind i en diskussion om lige nu. Selvom det jo også på sin vis skulle være interessant. Og jeg vil også gerne bare ønske jer tillykke med fødselsdagen, Hans Vendelbo Bøger og Skov og hvad du ellers måtte hedde. Tillykke med fødselsdagen. Og jeg er blevet bedt om jeg ikke vil spille et stykke musik for dig her i dag. I dag er det Hanses fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han fik godt sig en gave for. Ja, og hvad er præsten uden præstens kone? Så lad os også få en lille hilsen. Jeg vil ønske dig et kæmpe tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag, og jeg sidder hernede i det lille gule hus og tænker på dig. Og jeg kan se her på min kalender, at du har fødselsdag i dag, og nu kommer Findus også og siger tillykke med fødselsdagen til dig. Kan du se her? Kan du se? Der er Findus, der siger, goddag Findus, kan du sige tillykke med fødselsdagen? Hva? Hurra, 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 han sikkert sig en gave for, som han har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Og så har jeg... Det var jo rimelig interessant, må jeg sige. Men herfra er der vel ikke så meget tilbage andet end at sige, Hans, tillykke med din fødselsdag. Og ja, lad os håbe, at det næste år bliver lige så spændende, lige så indholdsrigt og lige så uundholdt mættet, som det foregår. Tillykke med fødselsdagen, Hans. Op på gensyn.